Når man kommer på TGLS, der står de her erhvervsledere, som har så meget erfaring og giver mig teori, som jeg kan trække frem i ærmet, når jeg synes, en situation er svær. Gud, han har givet os en tjeneste, og vi bliver nødt til at være ydmyge af en tjeneste. Og derfor bliver vi nødt til at lære nyt. Jeg bliver udfordret på min rollemodel som leder. Hvem er jeg som leder? Hvem er jeg som person? Og hvordan skal de unge se mig? Jeg inviterer andre med til TGLS, fordi vi har brug for at udvikle os som ledere. Både individuelt, men også sammen som gruppe.